hedder Dennis. I dag skal vi lave noget, der hedder bueskud. Bare se her. Jeg skal nemlig skyde og sigte efter over 90 trapper over hele universet. Så skal jeg måske ramme den her. Jeg ved godt, der står Nerf på, og det skal der også være. Men nu er I klar til at se, hvordan jeg skyder. Hvad? Jeg sætter jer lige her, hvor jeg kan måske se. Mål i sigte. Jeg skyder med sådan en her. Og se, hvad jeg skyder med. Det er en, der er hårdt. Er I klar? Parat? Start! Nu gør det ikke lige helt nu. Kan jeg høre? Jeg har også en kikker, som jeg fik fra MacD. Så sætter jeg den bare i. Ser den ikke sej ud? Nu. Hej hej. Se nu her. Hvor lige sigte. Se, nu rammer jeg den. Men det var tæt på, inden den faldt. Ikke også? Så slut. Nu skal jeg se. Vi ses i morgen til ny Spion Dennis. Og vi ses alle sammen i morgen til ny eventyr. Ha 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 ha!